Hvad for nogen? Ja, det hedder... Der er godt at få tål, det er også. Jo, det tror jeg. Mm. Jamen for helvede, sidst jeg har sgu da lige så lige... Men det er sød. Hvad skal der gå? Det skal være en meget stor hul, hvis jeg kan få alt det der ned i. Jamen, hun er i gang. Kan du ikke se det? Hun arbejder på højtryk. Nu er det altså lang tid, hun har fået lov til at grave, jo. Jamen, hun har ikke gjort det. Hvad finder du? Sis? Sis? Hej. Sissel? Finder du noget? Hvad er det, du finder? Hvad? Hvad er det, du finder dernede? Finder du noget?